tror, jeg skal være far. Er det så det? Og det er sikkert. Sætje de romerske sæs, sætje kapucci, George Romeo, Lucci Fucci, Søren Pickenpære, Jean Roland, Jacques Tourneur, Wes Craven, John Carpenter, Jack Hill. Så skal du være mormor. Jeg elsker dig. Vi har masser på nu, ja. Shaving pussy. Guy who is pussy. Hairy woman. Hvad så kunne du tænke at gå med i bilen? Nej. Hvorfor? Fatter du ikke, at jeg er træt af din slags? Og du kan godt sætte dig ned, Mohammed. Du kan også skaffe mig en pistol. Hvad fanden skal du bruge en pistol til? Ja, for sjov. Så bliver det under mit og Louise's liv, forstår du mig? Fordi du er psykopat! Det er bare en film, ikke? Du ser film! Hvilken skid? Du ser fire film om dagen, okay?